Altså folk, så velkommen til en video. I dag spiller vi singleplayer, og det er en slags ny serie, vi starter her på min kanal. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad den kommer til at hedde, så det bliver da også lidt spændende for jer. Men vi spiller singleplayer, og det er lørdag i dag i virkeligheden. Det er lørdag den 15. februar, hvor i går der var det valentinsdag, så jeg har fået en ny bil i GTA singleplayer her, for jeg har ikke råd til en i online. Så jeg tænker, at nu tager vi ud og tuner den, ligesom for at show den lidt og sådan noget. Jeg kunne også godt tænke mig at prøve at køre lidt i den. Jeg har ikke rigtig sådan prøvet at køre i den, så lige nu der kører vi Franklins bil, som vi også kommer til at tune i en af de kommende episoder her. Vi er på vej ned til min garage, som jeg får gratis. Der er garanteret mange af jer, som bliver nødt til at... What the fuck? Han mistede lige sit hjul. Lol. Men som mange af jer garanteret ikke får gratis. Grunden til, at jeg får den gratis, det er, fordi jeg har speciale edition. Så jeg har faktisk ikke rigtig vist nogen her til YouTube, at jeg har special edition. Men det har jeg. Og det er fucking nice her. Ikke fordi det gør ikke så meget, men det er bare en fucking nice æske. Og jeg har den stort set aldrig ude, så det er sådan lidt fuldstændig random. Men nu er vi her. Jeg skal bare lige ind i garagen. Jeg ved ikke, om det plejer at tage lang tid. Nu når vi er i singleplayer, så synes jeg ikke, det burde tage så lang tid. Det gjorde det heller ikke. Vi har en Michael Abile derovre. Og så har vi den der Roosevelt. Og den tuningshal, vi skal op til, det er den, sådan en, der ligger sindssygt langt ude på landet. I kan prøve at se bilen her. Den er... Det er sådan... Jeg har hørt, det skulle være en kopi af Al Capone's bil. Ham der fra... Hvad var det nu? Chicago eller et eller andet. Og så vil vi tage ud i tuningshallen, som ligger helt herop. Fordi den har jeg købt, og så kan man pimpe sin bil fuldstændig gratis. Så der tager vi op med den her bil her i dag. Lige hvor mange penge vi har. 136.000. Det var fordi, at der er også kommet et nyt våben, som jeg skal have. Man starter vist med lidt skud på den. Men jeg har ikke rigtig prøvet nogle af de nye våben. Men jeg tænker, at vi kommer til at prøve meget, mange flere ting her, nu når at... vi kommer til at have vores lille singleplayer game her, hvor vi bare kører rundt. Jeg er kommet rimelig langt i spillet, så der er ikke så meget. Jeg kommer ikke til at optage på den måde. Jeg kommer ikke til at optage missioner, fordi ja, det gør jeg bare ikke. Fordi nu er jeg lidt for langt inde i spillet, og jeg gider ikke optage det, fordi jeg synes en let's play, hvor vi ligesom spiller missioner, klarer alle missioner. Det synes jeg er lidt kedeligt. Jeg kan godt lide, når andre gør det, men jeg synes selv, det er lidt kedeligt, at jeg skal sidde og snakke så meget over, og så skal jeg også passe på, jeg må ikke snakke noget, at der kommer cutscenes og alt det der. Så nu spiller vi bare noget singleplayer, hvor vi bare kører lidt rundt og sådan nogle små ting. Vi har også nogle abilities, så Franklins, det der slow motion, mens man kører her, kan man lige gøre alt muligt sygt her. Ikke fordi det er specielt sygt, men det er spag. Ja. Der er sådan rimelig langt derop, og jeg ved ikke, hvor lang tid det kommer til at tage at køre op. Men når vi har været op og så pimpet bilen, jeg mener ikke, der er så meget, der kan laves ved den anden farve og sådan noget. Så vi skal lige have fundet en fed farve til den. Og så skal vi bare køre den tilbage til garagen. Så på en måde, der kan det godt være en lidt kedelig episode. Men det er altså sådan den første episode her på den her serie her, den kommer til at være. Der er også helt vildt mange, der begynder at spørge om de gerne vil se noget GTA. Problemet ved GTA, det er bare, at jeg vil gerne optage det rigtig meget, men jeg bare gør det i gang med den tech-serie sammen med H og Jakob, og det er simpelthen derfor, den kommer sgu til at fylde lidt meget på kanalen. Det undskylder jeg da også overfor, fordi det er også en fed serie, der kommer til at køre nu. Jeg tænkte bare, nu skal jeg fandme have en ny serie op at køre, så det giver op i så. Nu har vi den nye serie op at køre. Så... det går da bare fremad. Hvis man kan sige sådan, det er det første episode, det er ikke engang sikkert, at det her det kommer til at køre i mega lang tid eller noget. Men jeg prøver som sådan at få blandet sådan nogle herinde i uploadsene. Hvad er det for noget, det her noget? Ej, det gider jeg sgu næsten ikke. Det er noget med politiet, så gider jeg ikke bruge tid på det. Det er med politimand, altså. Han skal sgu ikke have noget hjælp. Så hernede, der plejer også nogle gange at stå en mand. Ham skyder jeg bare altid, fordi han er ond. Så jeg gider ikke, han stjæler min bil eller et eller andet. Gider ikke. Som I måske kan se, så er jeg kommet, hvis I kigger ned på missionen eller andet, så er jeg kommet til et haste. Jeg mener, det er det, hvor man skal op i FIB building.
Og hvis I tror måske, der er måske nogen af jer, der ikke kender spil, men FIB Building, det er, I kan se, at alt er bare gratis her. Men FIB Building, det er den bygning, hvor at, 2 sekunder. FIB Building, det er en kopi af FBI. FIB er en kopi af FBI. Bare lige, by the winning. Eller men fuck man siger, undskyld. Jeg tænker nogle lowrider fælge kunne være ret fede, men jeg tænker også på den anden side, så vil de jo heller ikke så meget passe til det hjul, der sidder på siden af den. Så jeg tænker, at vi lader det sidde. Vi skal bare lige have noget accessory, som for eksempel bulletproof. Det var sådan set bare det eneste her. Og så skal vi turbo, det var på transmission. Suspension, jeg ved ikke om sådan en den burde sænkes, fordi ja, det gør vi bare lige. Respray, chrome, classic her. Hvid kunne faktisk godt være en god farve til den. Ej, rød, den er jeg ikke så glad for på den. Så skal den der. Sådan der. Det må sgu nok næsten blive den grøn, der er der i forvejen. Den kan jeg godt lide. Ja, den der vi skulle sidde, det er måske lidt kedeligt. Så den der, det giver sådan en gammeldags look, ikke? Horn. Jeg mener, den har et fedt nok horn. I kan lige prøve at høre det. Jeg kan ikke høre det, for jeg har ikke lyd på, men ja. Nu, ja, man kan jo ikke så se, så meget jeg har lavet ved den, men altså, jeg har faktisk ikke rigtig lavet så meget, som man burde kunne se. Så det er måske en lidt kedelig ting, det her. Men så tænker jeg så, vi har alligevel lige noget tid tilbage i den her video her, så jeg tænker, at vi prøver at køre, jeg ved ikke, hen til den her våbenhandler. Og så kan vi få det nye våben lige og kigge, hvad for nogle attachments og sådan noget, det kan have. Det kunne være rigtig fedt. Lige at prøve at tjekke, hvad det er. Det havde jeg nemlig heller ikke råd til i online. Jeg havde kun lige fået det købt. Og det havde ikke så meget at byde på, det man kunne se der. Så jeg er lidt spændt på det herinde. Se om der er noget. Så nu kører vi hen mod våbenhandlen, som ligger godt en mil, eller hvad man siger herfra. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad det der MI, det står for. Jeg tror, det er miles. Og jeg ved ikke, om det er en mil, eller hvad det er. Nu overhælde ham der igen. Fordi vi lige vælger rundt på taget. Så kører vi jo bare derhen af. Den her episode, den er jo selvfølgelig fordi, at folk har skrevet, at mere GTA, og det ødelægger også lidt kommentaren, som burde komme på Ticket, fordi det er jo ikke sådan så fedt, at folk de går ind og ser min Ticket bare lige kort, og så siger, mere GTA. Jeg vil gerne have, at folk kommer med noget ordentligt noget på de videoer, fordi selvfølgelig kommer der mere GTA, det kan I sgu da regne med, men jeg skal ikke sidde og kalde på det, fordi det er ikke derfor, jeg laver den her video her, det er ikke for at, fordi at der er folk, jeg sidder og kalder på. Det er fordi, jeg havde lyst til det i dag. Så bare lige for at sige det. Vi har den der. Og den starter man åbenbart med. Fand. Okay, der er kun extended mag. Man kan prøve at se her. Der er faktisk lidt forskel, eller hvad? Ja, der er lidt forskel. Man burde som sådan egentlig ikke lave noget om på det. Det ser jo fedt nok ud som standard. Så skal vi lige have nogle flere skud til min minigun. Den havde jeg ikke engang købt. Lol. Grenade launcher, den er fuld. Og rocket launcher. Sådan. Ej, det er åndssvagt, jeg går og køber alle dem her, de har våben her. Den har jeg købt. Den er rigtig god, den her, så den vil jeg extended clip, det der. Og så pørster, fordi så lyder den fucking nice, og så skal den bare være lysrød. Sådan der. Ja tak, det du overskriver bare. Det er fucking træls der. Jeg bruger min iPhone til at tage tid nu, fordi det gamle optageprogram, det er gået i stykker. Så jeg bruger XSplit til at optage. Og så der kan man ikke se, hvor lang tid der er brugt. Så jeg bruger min iPhone, eller min telefon til det. Oh shit. Er der ikke en Nikos kommet nyt tøj? Det ved jeg ikke, om der er i singleplayer. Men den går hele tiden på standby. Så kan jeg ikke se, hvor lang tid der er gået. Og det er bare vigtigt for mig, at jeg ved, hvor lang tid der er gået. Fordi det dur ikke, at jeg optager alt for lang tid. Fordi ja, det dur bare ikke. Et uge bare ikke for mig. Nå ja, jeg skal ikke gå op til hende her.
Så har vi nogle tops. Okay, det foregår slet ikke ligesom jeg havde regnet med. Hvad som der er flere tops her. Når det er så nogle andre tops der er her. Okay. Men det er jo jakker der hænger. Det giver ingen mening at det er sådan noget der så kommer. Hvad som her. Der er mere tops. Vi skal have den her Yeti. Nej. Franklin står det der sikkert for. Nej, det jeg hader at købe tøj i det her. Og det gør jeg virkelig. Fordi at han tager altid noget fucking andet tøj på. Han ligner sådan LS Customs, det der logo der var der. Tag den her. Han er fed nok. Det er en noise nok. Så tænker jeg lidt, hvor fanden vi så skal køre hen. Vi kunne selvfølgelig prøve, vi burde nok egentlig køre tilbage med den her bil her. Fordi det er ret dumt at ligge i koren, men fordi der er rimelig stor chance for, at man kan miste den. Så vi vil køre tilbage med den nu. Det ved jeg ikke, om vi kan nå. Men det skal vi nu, det er vores mål. Shit, vi skal også lige huske at dreje. Men en ting, som jeg tænker mig rigtig meget, det er det der med, at jeg ikke har råd til den her bil her i online, fordi den bliver fucking fed, når der kommer haste og sådan noget, og jeg regner måske med, det er faktisk ikke noget, jeg regner med at optage en af de første haste, jeg laver, dem regner jeg med at optage enten det første eller andet, så det bliver rigtig fedt at få det på video, jeg glæder mig rigtig meget til haste, de kommer, og det skal I sindssygt også gøre, jeg som har GTA, og jeg som bare gerne vil se mig spille dem, fordi at haste, det bliver fucking godt. Det tror jeg på. Jeg har set, der er blevet leaket en video på Facebooken, hvor at, jeg mente inde på Trev Tutorials, tror jeg den hedder. T-R-E-V, ligesom Trevor, bare uden O-R, og så Tutorials. Nej, det er Trevcraft, tror jeg det var. T-R-E-V-C-R-A-F-T. Jeg må ikke linke det eller noget, tror jeg nok, men I kan selv lige prøve at gå ind og se, om I kan finde dem. Det er, hvor han spiller haste, det kan godt ske, at han allerede er blevet fjernet og sådan noget, fordi at det, han må ikke lægge det op, fordi det ikke er udkommet nu, men det ser mega fedt ud, og det kunne måske godt ligesom sige, at det kom her om et par uger eller noget, fordi at når der er nogen, der ligesom har hacket sig adgang til det, så må det jo være snart, det kommer. Nå, er det først, han havde ikke resten kan åbne. Jeg har set en video, hvor der skulle være en jetpack der, nu har jeg lige tjekket. Hey, hvad er det for en bil, der kører rundt der? Er det en vagt? Hvad kører han og laver? Tjekker hus? Ja, det er så fint at gå ud i det hus, ja. Det er rigtigt. Well done. Han gør sit job godt. Det skal han have. Han skal have det med, at hans job det går godt. Eller, går godt. At han gør sit job godt. For det gør han. Han gør det rigtig godt. Vi redder lige bilen her. Jeg ved bare, at Frank han vil bare begynde at græde, hvis bilen gik alt for meget stykker. Bortset fra, den bliver repareret, når vi kommer ned, men fuck nu det. Wow, nej, nu døde vi. Nej! Det er første gang, jeg ryger ud af roden i en bil i singleplayer uden at dø. Og det er så vigtigt. Prøv at se, der holder min bil der. Han ligner bare slet ikke dem i. Når jeg skulle også røg jeg ikke ud af forruden, men ud af det vindue der. Lignede det lige for mig. Men det var forruden. Jeg hader at ryge ud af forruden. Pisse i tæerne. Så dør man bare instant. Det plejer jeg plejer at dø instant, det gør jeg så ikke her. Men jeg plejer bare sådan at falde ud, bræk nakken, og så er jeg bare væk sådan et par timer. Og det er altså real life, vi snakker om. Ikke GTA. Okay, det er GTA. Skal vi videre rundt? Hov, lige en ting, som jeg synes måske lige skulle vide. Jeg har lagt en video op med det for lang tid siden. Eller jeg kan ikke huske, om det er lang tid siden, men i hvert fald, ikke ud foran, yes. Hvor at jeg bare lige siger, at I kan følge min Instagram og sådan noget, og den video kan I gå tilbage og kigge på, fordi at jeg er begyndt at bruge Instagram og dem der meget mere. Fordi, at det er jeg. Fordi at jeg har fået ny telefon, og det er så en iPhone, og så synes jeg det er lidt nemmere at få taget billeder og sådan noget. Så det er rigtig dejligt. Så hvis I går derinde og når der er racerløb, den her bil, den skal sgu ikke køre racerløb, det kan jeg godt love jer for. Det kan den sgu slet ikke trække.
Oh shit, jeg skal passe på, hvis de bliver sure dem der. Don't fuck with me. I'm a gangster. Grove Street. See ya. Go home, Franken. You're drunk. Så nåede vi faktisk frem i bilen, så bare lige parkere den herinde, og så vil jeg sige, tak for at du gik med. Vi ses i en kommende video. Jeg skal prøve at se, den er her. Hej, hej.